Velkommen til Kedelige der 2 lørdag. I dag er emnet Københavns bombardement og World Trade Center. Vi har en reporter ude med en mand, der har oplevet begge dele. Han er 234 år gammel. Over til dig, Emilie. Ja, vi står så her med Alfred, som er 234 år. Har jeg forstået det godt? Ja, det har du. Hvordan kan det være? Jeg har været frosset ned i Himalaya-bjergene. Det blev jeg lige efter København blev bombarderet af England tilbage i 1807. Hvordan oplevede du det? Det var meget koldt. Rigtig koldt. Men selve bombardementet? Nå, ja. Jeg har været meget syg op til. Men jeg stod jo inde i Vor Frue Kirke, da det skete, og det var meget kaotisk. Det var en meget skræmmende oplevelse. Men har jeg forstået det korrekt, at du også har oplevet World Trade Center? Ja. 9/11? Ja. Jeg blev tøet op på grund af global opvarmning. Hvornår tog du op? Det gjorde jeg så i december 2000, hvor jeg så valgte at tage til New York for at opleve byen, og så tog jeg op i World Trade Center. Og så skete katastrofen der, og det var igen meget kaotisk. Men du er en af de få, der overlevede? Ja. Ja, men det var da heldigt. Jeg hoppede ud og landede i et glas vand. Imellem disse to angreb ved vi, at der var mange ligheder og forskelle. Vi stiller om til vores reporter eller noget. Sofie. Værsgo. Eller noget. Vi sender live fra London! Ja, og som sagt, så er der rigtig mange ligheder og forskelle mellem de to fænomener, World Trade Center bombardementet og bombardementet i København 1807. Og vi har fået vores ekspert, Josefine, ud, som kan fortælle os lidt om det. Hvad har du at sige til lighederne, Josefine? Så var det to meget overraskende hændelser, og det var meget historiske hændelser, og befolkningen vidste faktisk godt, at det de var vidne til, det var en historisk hændelse. Og at så var det også to terrorangreb, begge to, og bombardementet i København, det var faktisk det første terrorangreb nogensinde, og det er den civile befolkning, der blev angrebet. Døden den kom fra luften, i København så var det bomber, og i New York så var det så to fly, der stødte ind i World Trade Center. Og det er nok de største ligheder. Og så derudover så er der også det, at begge hændelser udløste en masse nationalistiske følelser og patriotiske følelser, som virkelig samlede det folk, hvor det blev ramt. Har du nogle forskelle til de to fænomener, Josefine? Jo, altså København, de havde ligesom set det komme, fordi England jo havde truet dem med at komme og tage flåden. Men New York havde altså ingen idé, det var et meget overraskende øjeblik. Og i 1807, der var fjenden meget tydelig, der var det jo England, og de vidste jo godt, hvor den kom fra. Men i New York, der var det mere uklart, hvem det kom fra, der skulle man til at undersøge, hvor det var, at fjenden rent faktisk kom fra. Og i New York, der kom man hurtigt med et gæt på, hvor mange der døde. Og det gjorde man slet ikke i København. Det var faktisk utroligt uinteressant for københavnerne. Ja, det lyder jo meget forfærdeligt, at dødstallet ikke rørte København særlig meget. Men tusind tak for det, Josefine. Og vi stiller videre til Kedeligt DR 2 lørdag nu. Hej igen. Vi har nu som de eneste i hele verden fået et klip fra bombardementet i København i 1807.